Så er jeg kommet lidt længere, og der er spor her, så det er lidt nemmere at køre i. Men jeg fandt lige en vej, som går nedad der og ned til solen. Så jeg synes, vi skal gå derned. Jeg kommer. Se det hvide hus derovre, så jeg har lige gået et stykke. Det er også lidt nemmere, når der er spor i. Så nu lad os lige komme herover af. Og så må vi se, om vi falder her. Det tror jeg nu ikke. Men det kan se godt. Og hvis vi har solen bag her, den er faktisk derovre bag. Og her skal der sådan en håndgiv lidt i stå. Jeg lige har travlt med at filme i stedet for at stå på ski. Se, det er lidt nemmere her, hvor der er nogen, der har gået før mig. Så jeg tror bare, at jeg skal over have det spor derovre. Ja, det lyder ikke så elegant det her, fordi jeg har lige en skistav, som hænger her. Prøv at se, hvor flot her. Og så får vi lige solen lige. Det er flot. Og det var kun 9:15. 9:30 tror jeg den er. Ja, vældig flot. Meget pæn. Og himlen er helt vildt blå. Og det er egentlig ikke så koldt som i Danmark, for det blæser overhovedet. Der er bare sne. God snibboldsne. Jeg skal ned og hætte det spor der, og så ved jeg ikke lige, om jeg kan den vej videre og tage en lang tur. Eller om man skulle køre hjem af. Det må jeg se, når jeg kommer.